Opgave 13a. Og her skal vi bestemme forskriften for LT. Og man antager, at der er en sammenhæng mellem havkattens længde, målt i centimeter, og havkattens alder, målt i år. Og i øvrigt der er der oplyst, at en havkat på 10 år har en længde på 72 cm. Til at starte med, der anvendes D-funktionen, det er solve-funktionen, som ses her, til at beskrive forskriften for LT. Og det har vi så fundet udregnet her. Og så efterfølgende, der bestemmes konstanten C1, og senere hen, der kalder vi C1, det angiver vi for K. Men der har vi så indsat nogle opgivende værdier angående alder og længde. Og det kan man så se heroppe, det har vi oplyst lige her. Med det 10 år gammel og en 72 cm lang. Og så får vi så et resultat ud, og her har vi så anvendt solve-funktionen, som ses her. Og det vil sige, at K er lige med 98,34. Og således, der er forskriften for LT her. På baggrund af den model, som blev udregnet i opgave 13a, ønskes det nu at finde længden af en 16-årig havkat. Ydermere ønskes det lige så at finde alderen af en havkat, der har en længde på 40 cm. Og hertil benytter vi den fundne forskrift, som ses her, til at udregne længden af en 16-årig havkat. Og det vil så sige, at vi finder L af 16. Og for at kunne udregne denne længde, indsættes de 16 år så på T's plads, og hvorved at vi så ender med at få et resultat, der lyder på 19,48 cm, det vil sige ca. 19,5 cm. Efterfølgende bestemmes alderen af havkatten, der har en længde på 40 cm, og det gør vi ved først at indsætte længden i formlen, hvorefter vi isolerer tiden til. Og her får vi så en alder på 5,18 år, hvilket så kan nedrundes til at blive til 5 år. Og det vil så sige, at en 16-årig havkat har en længde på 90,5 cm, og den 40 cm lange havkat har en alder på 5 år.